Jeg har aldrig i mit liv fortrudt at købe et produkt så meget, som jeg har fortrudt at købe det her mærkelige sandlysprodukt fra Perlite. Hvis du ser den her video, er du nok ligesom mig blevet spammet med trælse annoncer fra virksomheden Perlite, som prøver at sælge det her mærkelige sandlys. Jeg må ærligt indrømme, at jeg synes, det så ret interessant ud, og efter jeg har set et par annoncer, endte jeg faktisk med at falde i fælden og købe et par af deres sandlys. Det skulle jeg aldrig have gjort, og her er 3 grunde til hvorfor. Grund nummer 1, jeg er simpelthen blevet afhængig af deres sandlys. Problemet er, at der er alt for mange farver, og de kreative muligheder er fuldstændig uendelige. Man kan jo vidt lave alt om til lys. Jeg bliver ved med at købe nyt sandlys i alle mulige forskellige flotte farver, og mit dankort lider under presset. Grund nummer 2, jeg har lys tændt hele tiden. Altså sådan hele tiden. Jeg plejede kun at have stearinlys tændt en gang imellem, fordi jeg kunne mærke, at indeklimaet blev rigtig dårligt, luften blev tung, og huset blev fyldt med sod. Men det gør det ikke længere, fordi sandlyset brænder nemlig helt naturligt og sodfrit. Så jeg har smidt alle mine gamle stearin- og parafinlys ud, fordi sandlysene ikke er usunde for indeklimaet på samme måde. Og nu bruger jeg alt for meget af min tid på at lave alle mulige forskellige flotte og kreative lys hele tiden. Grund nummer 3, nu kan jeg have lys tændt uden dårlig samvittighed. Sandlys er nemlig 100% plantebaseret, i modsætning til almindelig stearinlys, som er lavet af paraffin, hvilket er et restprodukt fra produktion af råolie, som bruges til at lave brændstof og plastikprodukter. Så nu har jeg meget mere ro i sindet, og jeg har ikke længere dårlig samvittighed længere, når jeg tænder lys. Så nu ved jeg slet ikke, hvad jeg skal bruge energi på at have dårlig samvittighed over længere. Som du nok kan høre, kan det medføre en masse problemer at købe sandlys fra Perlite, så jeg vil være påpasselig, hvis jeg var dig, hvis du ikke også vil ende med de samme problemer, som jeg har nu.